Vi vil prøve at nå så mange spørgsmål, vi kan. Det er ikke sikkert, at vi kan nå dem alle sammen, fordi vi er som sagt mange mennesker. Det vil også være godt, hvis I kan prøve at stille spørgsmålene i den rækkefølge, vi gennemgår emner, fordi vi har jo lavet sådan en disposition, som vi forhåbentlig også har set, da vi startede, eller som kom ud i invitationen, at vi har fokus på det nye, og vi har valgt at dele oplægget op i overordnet 5 emner, som vi så gennemgår sådan kronologisk, eller i rækkefølge i hvert fald, hvor vi starter med fysisk guidning, og så kommer vi på afværgehjælp, og så kommer vi på fastholdelse, og så kommer vi på låsning af døre, og tryghedsskabende velfærdsteknologi, og til sidst på hygiejnesituationer. Så I må gerne stille de spørgsmål, der relaterer sig til de emner, når vi kommer til dem. Og ellers så prøver vi jo så at se, hvad vi har tid til sidst, og komme ind på nogle flere spørgsmål der. Ja, så skal jeg sige, at her i studiet, udover mig og Susanne, så har vi også nogle andre hjælpere. Vi har Anders, som sidder og styrer teknikken, og Emma, som hjælper os med at svare på spørgsmål og holde styr på det hele. Og vi har ikke prøvet det her setup før, så I må bære over med, hvis der nogle gange er lidt knas med det, men vi gør vores bedste for, at det hele skal gå. Når vi har sendt webinaret, så bliver det hele optaget, og så lægger vi det ud på vores hjemmeside. Så det kan I finde, hvis I nu undervejs er nødt til at afbryde, eller gerne vil gense det, så kan I gå ind på sl.dk og på de faglige selskaber og finde webinaret og se det igen. Og så skal vi prøve noget, inden vi rigtig går i gang. Vi laver en lille afstemning nu for at finde ud af, hvem vi egentlig er til stede. Så kunne jeg godt tænke mig, at I ville svare på, hvor i landet I kommer fra. I får sådan en lille poll her, afstemningsboks, og så må I bare sætte kryds. Så skal vi se, hvad der sker. Er der nogen, der svarer, Anders? For jeg kan ikke helt. Ja, ja. Vi kan bare ikke se det. Nej, vi kan nemlig ikke se det, før I er færdige med at svare. Stemmeprocent på 68. Okay, fint. Er der stadig nogen, der tigger ind, eller skal vi sige, at nu har dem, der... Jeg tror ikke, vi får flere, så vi slutter på den. Ja. Ja, nu kan jeg se, at vi har en meget pæn fordeling. I kommer rundt fra hele landet. Rigtig mange i Storkøbenhavn. Men sådan set er alle kredsene repræsenteret, og det er jo meget sjovt, og det er jo en af fordelene, at vi kan lave et webinar på den her måde digitalt, at uanset geografi, så kan man være med. Så nu er I også på banen. Vi skal prøve en til, som handler lidt mere om selve emnet. I får en afstemning, hvor I skal svare på, hvornår har du sidst brugt magtanvendelse? Og så må jeg sige, til dem, som sidder i større grupper derude, så kan I jo ikke svare på individniveau, men så må I måske prøve at tage en lille mini-afstemning og høre, hvad der er flest, der svarer på i jeres gruppe. Får vi svar på det, Anders? Ja, kommer stadigvæk svar. Ja, meget spændende. Ja, det synes jeg faktisk. Ja. Valgaften. Ja. Jeg tror, vi havner på samme stemmeprocent som på den anden. Ja. Okay, der tegner sig et ret tydeligt billede, at de fleste svarer, at det er sjældnere end inden for det sidste år, at de har brugt magtanvendelse. Så er der alligevel også 10%, som svarer inden for den seneste uge. Men flertallet, der er det sjældnere, og der er også nogen, der svarer aldrig. Så det er nok ikke noget, man sådan går og gør hver dag. Nej, heldigvis. Ja, heldigvis. Ja. Og det betyder måske også, at det er heller ikke nødvendigvis sådan, at man har reglerne lige siden på rygraden. Så det gør det jo også meget oplagt, at vi tager emnet op i dag og gennemgår det. Så ja,
Nu tror jeg, vi vil gå i gang med dig, Susanne, med dit oplæg. Ja. Værsgo. Ja, tak skal du have. Jeg skal lige høre, for det har jeg glemt i farten. Følger du det her på slide? Ja, ja, nu kommer godt. Jeg lige med nogle slides. Jeg skal lige vide, at jeg har styr på det hele. I hvert fald være en god idé. Det jeg vil, altså, du har jo sagt, Malene, at vi kigger på fortrinsvis på det, der er det nye i reglerne. Der er jo et kapitel 24 i lov om serviceloven, hedder den jo, som har vi haft siden 1999. Det er blevet revideret et par gange. Og alle, det handler jo som udgangspunkt om at begrænse magtanvendelse til det absolut nødvendige. Så jeg kan tænke, det er måske nogle opmuntrende tal, vi har set der. Det passer meget godt. Men man har alligevel tænkt, at der skulle laves nogle ændringer i det. Og den første slide, jeg har med, det er den, der viser en ny struktur på reglerne, fordi der er sket en lidt anden opdeling, og det er ikke noget, jeg vil bruge ret meget tid på, men det er bare, så I er opmærksomme på, at der, hvor der i dag er et kapitel 24, så vil der efter 1.1.2020 være kapitel 24, kapitel 24a, som vi skal kigge på, fordi det handler om den målgruppe, vi fortrinsvis taler om her, og så vil der være et kapitel 24b, som vi ikke kommer ind på, simpelthen fordi det er kort fortalt mest handler om folk, der er mennesker, som er ramt af demenssygdom, og så kan det kort fortalt. Og så er det kapitel 24c, som handler om besøgsrestriktioner, og det kapitel er fuldstændig uændret. Men Susanne, kan du ikke lige sige helt klart, hvad er det så for en målgruppe, vi taler om nu i dag? Den målgruppe, vi taler om i dag, er egentlig den målgruppe, som er defineret i kapitel 24 i dag. Det er voksne med betydelig og varig nedsat psykisk funktionsevne. Ja. Og så kan man altså diskutere, hvem det er. Det er jo så det, at få det fundet ud af det i praksis. Men det er den målgruppe. Så det nye kapitel er der, hvor man laver et helt kapitel omkring dem, de mennesker, som har en betydelig og varig nedsat psykisk funktionsevne, som er erhvervet, det vil sige, det er ikke noget, man har haft med sig oprindeligt, om jeg så må sige, fra fødslen. Og så skal den, det kan den godt være, men den er fremadskridende. Ja, og det er så det, der adskiller dem fra det er det, folk, der adskiller. Og der er slet ingen tvivl om, altså der skulle være kommet et nyt værk omkring det her. Nogle gange bliver det kaldt for pixiebogen, jeg kan ikke lige udtrykke, men det kalder man det, og der skriver de decideret demens. Ja. Så derfor kommer vi ikke ind på det kapitel. Velvidende, man kan have flere skavanker, hvis jeg må kalde det sådan, flere udfordringer på samme tid. Ja, men der er andre regler for demensramte, så dem kommer vi ikke ind på i dag. Alle, uanset hvordan og hvorledes, men alle med betydelig og varig nedsat psykisk funktionsevne, er omfattet af kapitel 24. Ja. Og så er der nogle særregler, hvor vi skal kigge på en af dem. Ja. Skal vi så gå videre til... Jeg synes, vi skal gå videre til lige ganske kort at kigge på formålsbestemmelsen, og anvendelsesområdet, paragraf 124. Så alle de grundlæggende principper, som jeg går ud fra, I kender, nemlig den her om, at jeg sagde før, begrænse magtanvendelse til det absolut nødvendige. Den her med, at man gør alt, hvad man kan for, og det føler mig egentlig ganske tryg ved at få borgerens eller beboerens, som man nu kalder det, medvirken, så man forsøger at gøre tingene af frivillighedens vej. Og det er meget vigtigt, at den her magtanvendelse må aldrig nogensinde erstatte omsorg, pleje og socialpædagogisk bistand. Det glemte jeg lige med at få fat i før. Der skal være proportionalitet. Det vil sige, jeg plejer at sige, at man må ikke skyde gråspurve med kanoner, når det gælder magtanvendelse. Man må ikke overreagere, kan man sige. Og så skal man bruge det mindst indgribende middel, og så kort og skånsomt som muligt. Det er fuldstændig, som det plejer at være, men man kan se på sliden, at stykke 2 er en ny en. Og det er sådan set ikke, fordi der er noget chokerende i det, men det må kun ske. Og så skal man lige være opmærksom på, for at sikre personens omsorg, værdighed og tryghed. Det er de ord, omsorg, værdighed og tryghed, de går igen og igen og igen i bestemmelserne. Eller til gode se hensynet til andre. Eventuelt andre i fællesskabet på bo- og dagtilbud. Og her har vi altså en tendens
i de nye regler, at der er meget mere fokus, der er selvfølgelig primært fokus på den ene enkelte borger, men der er meget mere fokus på fællesskabet. Ja. Og man kan simpelthen i nogle situationer være nødt til at lave magtanvendelse af hensyn til fællesskabet. Og det er nok et af de områder, hvor det i virkeligheden har manglet noget. Okay. Ja, fordi man kan jo se eksempler på, hvor en beboer har, han er sagt, terroriseret, det er sådan vold, men altså virkelig generet, uden at ville det, men altså generet. Der var et eksempel med en, der sad og spillede harmonika, sådan så er resten af beboerne var ved at blive vanvittige, og det var faktisk umuligt at gribe ind. Ja. Og det kan man sige, det er så nemmere at gøre i dag. Det er aldrig nemt og let, og noget man bare gør. Men reglerne er blevet lempet, kan man så sige. Så der er noget med hensynet til fællesskabet, som vejer lidt tungere nu med de nye regler. Ja. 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 Skal vi prøve at komme ind på... Jeg synes, vi skal kigge mere på de enkelte regler. De enkelte regler, ja. Og det, men jeg synes, vi starter her med, med fysisk guidning. Ja. Det kan vi... Hvad er det? Vil du prøve at forklare, hvad det begreb er? Jamen, det er jo en fysisk guidning. Nu det er jo ikke mit specialeområde, må jeg straks sige, fordi jeg er jo ikke, mig, der er pædagog her, måske tværtimod. Men man kan sige, at den fysiske guidning er jo der, hvor man bruger sin fysik. Det er, man styrer ikke med ordene nødvendigvis. Nej. Men man bruger sin fysik til at lede nogen på en vej, de muligvis ikke selv har bestemt. Mm. Og det kan godt være, at de ville have gjort noget andet. Det kan være hvad hedder det, en, som er i et fællesrum eller i en andens bolig, altså helt private bolig, og udviser en adfærd, at den, der bor der, simpelthen ikke ønsker at have det selskab af den pågældende. Ja. Og der kan man jo så altså rent fysisk gå ind og prøve at lede vedkommende væk fra den situation. Ja. Men det må aldrig, altså hvis den, man forsøger at lede eller guide, sætter sig imod, det behøver ikke at være voldsomt, men altså ikke ønsker at følge med og stritter imod, så er vi over i, hvis man så gennemfører det, tager fat, ikke? Jo. Så er det fastholdelse, og så er vi over i magtanvendelse. Ja. Så jeg vil sige, lede og guide og opmuntre og stimulere, og også bruge sin fysik, så det ikke kun er verbalt, det er tilladt. Men hvis vedkommende ikke vil deltage og søger væk, og man så bliver nødt til at tage fat og holde fast, så er det altså over i fastholdelse, og så er det magtanvendelse. Men hvis vi taler om fysisk guidning, er det så en magtanvendelse? Nej, det er det ikke. Nej. Og det er derfor, det er lidt pudsigt måske, at det har fundet vej til loven. Ja. Det er decideret ikke magtanvendelse. Nej. Og derfor så står der faktisk, også i paragraf 124b nede i styk 3, det er jo sådan noget, som sådan en går meget op i, at det er ikke magtanvendelse eller et indgreb i selvbestemmelsesretten, og derfor skal det heller ikke registreres indberettet. Nej, det skal ikke registreres. Men det står i kapitlet om magtanvendelse, fordi det passer jo egentlig også meget godt med, at man siger, at det er det mindst indgribende, man skal gøre. Ja. Og det her er så en mulighed for at sige, jamen altså, hvis ikke I kan gøre andet, kunne I så gøre det her for at undgå magtindvendelsen. Ja. Og der har jo været, det har jo været diskuteret og drøftet, hvor går grænserne, og de er så susen ikke altid nemme lige præcis at finde. Og det står jo i den der 124b, at det er personalet, der beslutter. Det er altså også, om det er fysisk guidning, eller om det er... Ja, når der skal laves fysisk guidning, så er det jo ikke sådan noget, man kan sige, freeze, nu står du lige der, og så diskuterer vi. Nej. Så skal man jo træffe en beslutning og gøre det, og man skal gøre det af hensyn til omsorgspligten, kan man sige. Altså for at vedkommende får den bedst mulige tilværelse, lyder sig som pompøst, ikke? Jo. Men det er igen personalet, og det kan vi se på en masse af de her bestemmelser. Det er personalet, der skal beslutte, om de vil gøre de her ting eller ej. Under ansvar. Tak skal du have. Altså, masser af ansvar, ikke? Jo. Og der er i materialet her, uden at jeg ved ikke, om vi skal ind på det, men der er jo sådan en, hvad hedder det, et fysisk guidning, den på den næste slide, kan for eksempel bestå i at lægge en arm om skuldrene af en borger for at angive, at vedkommende skal følge med. Ikke? Det var det, jeg med det har ledende, vi et eksempel. Ja. Det ledende i det. Ja. Ja, og så er det der med, hvornår finder man så ud af, hvornår det går over til at være en magtanvendelse?
Altså det, lige så snart vedkommende på en eller anden måde giver udtryk for, at det kan være i ord eller gerning, som ja. Det så pompøst siges, ja. Giver udtryk for ikke at ville det her, og man vælger at gennemføre det alligevel ja. Ved at holde fast eksempelvis. Jeg ja. Taler ikke om at og sådan virkelig, altså som der står, hvor det vil blive fastholdelse, hvor man holder fast for at gennemføre. Det kan jo blive nødvendigt. Ja. Så er vi over i bestemmelserne om fastholdelse. Ja. Så er vi over i noget helt andet. Ja. Og jeg forstår godt, at det i praksis er svært at vurdere. Men fysisk guidning vil jeg jo godt lige have lov at sige, det er jo ikke et nyt fænomen. Nej, det er måske et nyt ord på noget, man har gjort ja, før. Ja, jeg tænker, fysisk guidning er da i hvert fald et begreb blandt dem, jeg frekventerer, hvem jeg arbejder sammen med på det her område, som ja. Dels udmærket kender det. Der kommer nogle spørgsmål ja. Her til netop til det med fysisk guidning. Ja. Kan man finde nogen steder noget teori eller andet omkring fysisk guidning, spørger Amalie Pedersen. Det vil jeg tro, man kan. Ja. Men jeg vil gerne understrege, det er ikke mit, altså den faglige del af det, det er juraen, jeg har styr ja. På. Men I vil undre mig, hvis ikke der er skrevet noget om det. Af ja. Nogen, der har virkelig har forstand på ja. Det. Ikke? Og det er jo også fordi, det er jo noget med, hvordan det gøres, hvordan man rent faktisk skal gennemføre det. Og så er der hele den her med, at nogen, det har jeg da i hvert fald hørt, der er nogen, der mener fysisk guidning, er beroligende, for nu at sige det på den måde, og der er også andre, der mener, at man kan give råd ud i nogle voldsomme konfliktsituationer på baggrund ja. Af fysisk guidning. Ja. Det vil jeg ikke egentlig, for jeg har Nej. Simpelthen ikke fagligheden om det. Men jeg vil sige for Søren da, det er da noget, man skal have fokus på. Ja, der er jo også en, der spørger, hvis man nu fysisk guider en beboer i tandbørstning, og det fører til fastholdelse, fordi man har omsorgspligt, hvordan registreres det så? Der ved jeg ikke, om vi skal vente med ja. At komme ind til det med... Helt kort kan jeg bare sige, hvis det først fører til fast, altså først fører til fastholdelse, ja. Hvis det går over til at blive fastholdt, så skal det registreres, ligesom det skal i dag. Men vi har jo en herlig bestemmelse, eller hvad vi skal kalde det. Vi har en særlig bestemmelse omkring det. Ja. Så synes jeg, vi skal tage, så kommer vi ind på det. Ja. Et tredje spørgsmål, vi lige når nu. Det er Kasper Lorentzen, der spørger, i forrige slide var der beskrevet noget med af hensyn til fællesskabet. Hvilken vurdering går forud for det? Jeg tænker, det er meget åben for fortolkning. Ja, det er dejligt. Det er derfor, reglerne er så enkle. Hvis ja. Vi spørger ministeriet. Ja. Politikerne, altså Folketingets politikere, er jo stensikre på, at de har givet os det mest enkle og nemmest administrerbare lovsæt. Ja. Og der vil jeg sige, helt så enkelt er det måske ikke i praksis. Så det er der, fagligheden bliver så virkelig, virkelig vigtig. Altså metoderne, hele den pædagogiske kunde bliver rigtig, rigtig vigtig. Og det ligger hos personalet. Ja, og det skal vi mere ind på nu, ja. For nu går vi til en af de ting, som er rigtigt magtanvendelse. Ja. Og ikke fysisk guidning, som jo ikke er. Afværgehjælp, ja. Hvad er det, Susanne? Jamen det er simpelthen, det er den situation, hvor nogen, som der står så, gammeldags forårsager væsentlig ødelæggelse af indbo eller andre værdier. Og ja. Der skal man altså lægge mærke til, at her er der ikke set på lokationen. Det er ikke den der situation, hvor man går ind hos naboen og giver sig til og hiver alting ned af vinduet Nej. Eller af væggene og ødelægge det. Det kan lige så vel være i ens egen bolig. Men der, hvor man i dag kan være nødt til at gøre det, og jeg kender også til situationer, hvor man ikke har gjort det, og måske burde have gjort det, simpelthen fordi det ikke har kunne godkendes som magtanvendelse. Og det får man muligheden for nu. Så hvis der er tale om, at nogen, som jo er omfattet af persongruppen, det er de jo alle sammen, og dermed ikke nødvendigvis har mulighed for at gennemskue, hvad det rent faktisk er. Det er jo også uværdigt. Ja. Dels kan man miste noget, og dels kan det også være rigtig uværdigt. Så har man faktisk muligheden for at lave, og her er det fastholdelse, kortvarig fastholdelse, eller føre vedkommende væk fra situationen. Det kunne være der, man var gået ind for sin nabo ja. Og begynder. Ja. Og det, der er vigtigt at sige, det er jo det der med, straks falder mit øje, det er personalet igen, der beslutter det her, og så er det der, mit øje falder på, det er væsentlig ødelæggelse af indbo eller andre værdier. Ja. Og der behøver det altså ikke at være at tale om meget store værdier. Nej. Det skal må ikke være ubetydeligheder, som de skriver i udkastet til vejledningen. Det er i hvert fald ikke et vandglas til 4 kroner. Men læg lige opmærksom på det. Vær opmærksom på det. Også ting, der har affektionsværdi. Så det kunne være et fotoalbum.
Ja. Bare for at nævne noget, hvor man kan tænke... Altså hvis en borger i frustration er ved at smide billeder af sin familie eller andet ud, eller er det så der, hvor man siger, det har så meget... Drukner dem i toilettet, eller, ja, eller smider dem ud, eller brænder dem, eller hvad ved jeg, det kan der også være noget far i det, men altså... Det må man godt stoppe, ja, med magt. Ja. Ja, det må man, når man har lynhurtigt, fordi man er lynhurtigt, forsøgt alt det andet. Ja. Det er hele tiden det der. Ja. Det er det sidste, man gør, men man... Men man har forsøgt det andet, man har forsøgt metoderne, ja. Man har måske også forsøgt fysisk guidning. Og det her, det er nyt, at man må stoppe, ja, en borger i at ødelægge ting. Det er nyt, det er ført ind i serviceloven. I dag, ja, er det jo det glade budskab, at hvis man gør det, er det absolut nødvendigt, og man ellers skulle have straf for at gøre det, så ville man slippe. Ja. Lige over i noget nødværende, okay, ret. I dag er det, eller fra første 20, der vil det ligge i loven, at det faktisk er tilladt. Der kommer et par spørgsmål, ja, til dig omkring det her. Kasper Lorentzen spørger, gælder afhørerhjælp også i forhold til andre borgere? Det må være det, jeg tænker. Ja. Altså, hvis det er en borger, der bliver angrebet, eller hans ting, der bliver angrebet. Altså, den andres ting. Det er, ja, en tingsbestemmelse. Ja. Det er en ting, det er en materiel bestemmelse. Fordi hvis det handler om at redde en anden, eller hvad man nu skal sige, ja, sikre, at en anden en... ikke et andet menneske, ikke giver råd ud i en farlig situation, så er vi i fastholdelse. Ja, så nu vender vi lige tilbage. Afhørhjælp, det handler om materielle ting. Ja. Det er, hvis man ødelægger noget, der kan være ens egne ting. Eller hvad hvis det er i fælleslokaler? Det er også det. Ja. Og andres ting. Og andres ting, ja. Fordi man kan sige, hvis man giver fjernsynet i fælleslokalet en tur ud af vinduet, ja, og så vil gå i gang med stereoindlægget, eller hvad det er, så er det jo noget, der vil gå ud over mange. Ja. Men hvem, ja, vurderer, om det er væsentlig ødelæggelse? Det er personalet. Det gør personalet? Ja. Er det så op til den enkelte at sådan selv finde ud af, hvor går mine grænser? Eller er det noget, man diskuterer i personale, på personalemøder, eller som lederen har ansvar for at definere? Jeg synes, det vil være en rigtig, rigtig god idé, hvis man rundt om i landet simpelthen sørger for på personalemøder eller andre, eller få særlige seancer til det, eller hvad man, ja, kan, at man får sat sig ned og taler om de holdningsmæssige ting til det her. Ja. Fordi i forhold til afværgehjælpen, der er jo tale om væsentlig ødelæggelse, ja, af indbo og andre værdier. Og der vil jeg sige, det synes jeg, det kunne være en rigtig god idé, hvis man forsøger at have en eller anden fornemmelse af, hvor går det, ja, et eller andet sted imellem, man skærer hul i Rembrandt, og på den anden side er det ikke det der vandglas til 4 kroner. Så der er sådan nogle standarder, altså holdningsmæssige, ja, standarder, vil, ja, jeg sige. Ja. Der kommer nogle spørgsmål, vi lige tager også, når nu vi snakker om afværgehjælp. Trine Bay Især spørger, hej, forstår jeg det ret, at afværgehjælp ikke skal indberettes? Det skal indberettes, og det er jo et godt spørgsmål, vil jeg sige, og grunden til det er, at her er nævnt fastholdelse. Ja. Fastholdelse. Så det skal indberettes. Det skal indberettes, og der skal laves handleplan. Ja. Så det skal der. Ja, og så er der også nogen, der spørger til det her med kortvarig fastholdelse. Ja. Hvor lang tid er det? Ja. Det er så meget godt at vide. Det er jo fordi, man på det her område under ingen omstændigheder beskæftiger sig med fiksering. For nu at sige det sådan. Ja. Det eneste, man kan bruge, det er bløde stofseler, den gamle, den regel, der gælder nu, videreføres. I forbindelse med beskyttelse mod fald, og den, altså, hvor den, man fastspænder, ja, ikke skal komme ud for skade. Mm. Men den der med at fiksere nogen, det er ligesom det ene yderpunkt. Ja. Det udtryk bruger vi jo slet ikke her, fordi det bruges over i psykiatrien, hvis det er absolut nødvendigt. Men det er sådan ligesom, det gør man overhovedet ikke. Nej. Og så derfor må man sige, at derfor kan jeg jo ikke stå og sige, at en fastholdelse er så og så lang tid. Nej. Det vigtigste er, at den er så kort som overhovedet muligt. Og så vil jeg sige, hvis vi er derovre, hvor det er 4 mand høj, der skal holde fast, og det går, altså tiden ligesom trækker ud, ja, så skal man jo overveje meget, om der er nogle behandlingsmuligheder for vedkommende, og det er der nogen, der ikke er, og om der er noget om vedkommendes hverdag eller andet, der er indrettet forkert, det ved jeg godt, det er nemt for mig at sige. Ja,
Jeg kan ikke give et specifikt. Nej, det er svært, men det er strækt. Men jeg vil heller ikke nyde. Altså, det vil sige, så skulle alle maksimalt fastholdes her. Bum. Det vil ikke være smart, hvis man havde. Det er så kort som muligt. Ja. Og så vil man lave nogle fejl ind imellem, eller ikke fejl, men altså, så vil man være dygtigere nogle gange end andre gange. Det må vi jo leve med. Det skal bare indberettes, skal det? Ja. Det skal indberettes. Så er der også en, der spørger her, meget relevant. Hvad er forskellen på at føre en person væk og en fysisk guidning? Jamen, fysisk guidning er det, vi snakkede om før. At hvis du fører væk, så har du fat. Ja. Haps. Altså, så vil jeg jo sige, i min måde at høre på, hvis man fører væk, så har man fat. Og selvom det måske ikke foregår højt dramatisk, altså den led, så lige så snart, at man holder nogen fast, måske ved man i virkeligheden også godt, at grunden til, at de ikke protesterer, det er, at de bliver bange, eller de ved godt, at det bliver måske holdt endnu mere fast, fordi det er nødvendigt, hvis jeg virkelig strider imod. Ja. Men der, hvor man kan mærke, at det er fastholdelse, der er det fører væk. Ja, så det skal være 100% frivilligt, før man kan tale om fysisk guidning. Og hvis man begynder at holde fastere end holde fast og vedkommende og ikke har lyst til det, så og er på man en eller anden måde, bare selv hvis jeg nu skulle have fat i dig, og jeg så kunne mærke, at du forsøger at få din hånd væk, og jeg holder ved, så er det fastholdelse. Så er det fastholdelse, Nå, men vi skal videre i programmet. Fastholdelse har vi været omkring. Jamen, hvis det er 124 del, så vil jeg bare sige, det er fastholdelsesbestemmelsen. Og der går man altså fra der tager man to bestemmelser og slår sammen. Så det handler om fastholdelse. Det handler om at tage og føre nogen fra et rum. Det er igen, som vi snakker om, føre nogen fra et rum til et andet, eller simpelthen forhindre nogen i at forlade boligen, eller føre nogen, hvis der opstår fare ude i landskabet, eller under picnicken, eller hvad det kan være, tager fat i dem og få dem ført tilbage til boligen. De to ting får man fusioneret, om man så kan sige. Og det er vigtigt. Og så går man fra at sige, at det kan man, når personen udviser en adfærd, der er til fare for den pågældende selv eller andre. Og det går fra at være væsentlig, nærliggende risiko for væsentlig personskade, til at være, til fare for andre. Ja. Der er en meget stor forskel. Ja. Og det er faktisk en lempelse af bestemmelserne. Ja. Det er faktisk, jeg vil nødt til at sige, at det bliver nemmere, for det lyder forkert. Men der skal ikke være nærliggende risiko for kraniebrud og død og undergang, var jeg lige ved at sige. Men det er der, hvor man laver en faglig vurdering af, at her er en risiko for fare for vedkommende selv eller andre. Så der er større beføjelser til personalet med at gribe ind med magt. Ja. Indberetning. Ja, det skal indberettes. Indberettes. Ja. Og det skal registreres, det skal indberettes, og der skal laves handleplan. Og dermed vil jeg bare gerne sige, at det er rigtig, rigtig vigtigt, at man hele tiden har snor op i denne her paragraf 124 om principperne for magtanvendelse. Det skal man nærmest læse sammen med det her. Okay. Ja. Nu står der her. Ja. Stine stiller et spørgsmål. Er der forskel på, hvordan man fører hånden i hånd, hånd på ryg eller i armkrog, eller greb om håndled? I forhold til... Jeg vil tro det, hvis man fører nogen væk. Altså, vi er ude i magtanvendelsen. Ja, vi er ude i magtanvendelsen. Ja. Altså, om der er forskel, jeg tror, at noget er mere naturligt, og nogle steder er mere naturligt at tage fat end andre, var jeg lige ved at sige. Der er ikke juridisk forskel, men igen skal man huske, at der skal være overensstemmelse med magtanvendelsen og det, man ønsker at opnå. Det er det med proportionaliteten. Ja. Så hvis det er en eller anden ting, som godt nok er nødvendig, hvor man kan nøjes med at tage fat i din arm eller din hånd og føre videre, så skal man ikke komme og tage fat bagom, og hvad ved jeg. Nej. Altså, vi taler ikke om ulovlige greb og sådan noget. Men der er altså, jeg vil sige, uden at jeg lige præcis kan sådan rangliste det og sige, hvad er muligt og ikke muligt. Det der med at huske på, hvad er det mindst indgribende
virkningsfulde ja. I den her situation, hvor vi skal afværge en fare. Og det personale, der skal stå og gøre det, mens tallerkenerne rester rundt om ørerne på dem. Og Petersen og Hansen, de er simpelthen lige på vej. Altså, det er sådan nogle valg, man står i. Ja. Så igen, det her med, det er meget overladt til personalet selv at vurdere. Mm. Det kan selvfølgelig give nogle beføjelser og måske noget lidt nemmere handling, men det giver vel også nogle problemer i forhold til, at man har vel så også ansvaret ja. Som personalen for det, der foregår. Ja. Også hvis der kommer klager. Eller, okay. Ja. Og man skal også være opmærksom på, når man åbner reglerne op og siger, at der bliver mere, der bliver lovligt nu, end det, der har været før. At så har man også færre argumenter, hvis der er pårørende, der synes, jeg skal gribe sig. Ja. Så er det noget med virkelig. Så bliver jeg lige korrigeret her. Det er godt at have folk til sådan noget. Tak skal du have. At det er også, altså der er virkelig en stærk faglighed i nogle ja. Situationer, hvor man tænker, ja, men der mener vi faktisk ikke er nødvendigt. Fordi der er mange pårørende, som hører, ikke den onde sagstjeneste, men hører, at reglerne måske er blevet lempet. Mm. Altså kan I gøre noget mere, end det I har kunnet før. Ja, når alle de her betingelser er opført. Ja. Ja, på mange områder tænker jeg, at på jeres område, hvis jeg kan tillade mig at generalisere, ja. Så er der nogle af de her ting, som man virkelig har brug for. Men det er også, altså, der stiller også krav til hvad hedder det, ekstra krav, vil jeg sige, til fagligheden og til dokumentationen. Ja. Det er jo altså også vigtigt, at man får ingen ros for ikke at dokumentere. Susanne, vi får også nogle spørgsmål, gode spørgsmål fra folk her. Det er dejligt, at I er så aktive. Her er der et eksempel. Der er en, der spørger. En udviklingshæmmet borger, som er hashafhængig, forlader bostedet med det formål at købe hash. Må man forbyde ham at tage afsted fra bostedet? Må man følge efter ham? Må man fysisk guide ham, skråstreg, føre ham tilbage til bostedet igen? Hold nu op, det var mange ting på en gang. Guide må man gerne. Ja, hvis det så ikke er nok, må man også føre ham tilbage? Det kommer an på, om han udviser en adfærd, der er til fare for ham selv eller andre. Vil man sige det, hvis han for eksempel skal ud og købe hash? Det kommer an på, hvem man spørger. Ja, det er jo det mest tåbelige svar, man måske kan give, men det er ikke desto mindre måske det mest dækkende. Ja. Jeg vil ikke stå her og sige, at det i alle tilfælde vil være til fare for sig selv. Hvis vi ryddede arbejdsmarkedet for folk, der ryger hash, så var der måske kommet til at mangle arbejdskraft. Og det jeg egentlig mener med det, er, at der er forskellige holdninger til det, og nogen bliver måske, hvad ved jeg, nu forsøger jeg mig lidt med noget, jeg ikke har forstand på, nogen bliver måske psykotiske af det. Så vil jeg jo sige, hvis det er det, man ved, så er det til fare. Ja. Så det kommer an på den individuelle situation? Ja, det er sådan en rigtig jurist svar, ikke? Men omvendt, så man siger, der er andre, som er nemmere at omgås. Altså, det er ikke, fordi folk er nemmere at omgås, men altså, som er milde og gode. Og det er, vi er over i nogle pædagogiske, eksistentielle overvejelser. Men hvis det nu var en, som var i fare for at løbe ud på en meget trafikeret vej. Ja, så er jeg ikke i tvivl. Så må man gerne Hvis ikke de er omfattet af målgruppen, de kan ikke gennemskue det. Nej. De er simpelthen i fare, og det er ikke kun, der opstår en risiko for at et eller andet. Nej. Der opstår en fare for, at de kan altså i værste tilfælde dø, eller slå nogen ihjel ved at gå ud for en bil. Hvad ved jeg? Ja. Men så er jeg slet ikke i tvivl. Så kan det være absolut nødvendigt. Men jeg vil også gerne pointere, at når der nu ikke længere står nærliggende risiko og alt det der, men til fare for, så er det en lempelse af bestemmelsen. Ja. Vi skal videre. Vi ved jo, at vi skal nå alt det nye. Det skal vi. Så jeg vil igen lige nødt til at få smækket vores slides op her. Ja, det gør du. Og vi har talt om fastholdelse. Nu skal vi tale om det her tryghedsskabende velfærdsteknologi. Ja. Vil du prøve at forklare lidt om, hvad det er? Ja, kort? Det ved jeg nemlig, vil jeg meget gerne. Det vi ved om det, det er jo simpelthen fordi, der er så mange muligheder, og man oplever jo på nogle steder, at der kommer nogle glade sælgere ud og siger, nu kan vi vide alt om jeres beboere, vi kan alting, vi kan følge dem døgnet rundt, vi kan dit og dat. Ja. Og nogle steder bliver indrettet med nogle ting, så man kan tænke, bevar mig vel, at det virkelig overvågning, for der er ingen overvågning. Ingen overvågning som overvågning.
Altså, du ikke, mener, noget det er op med en, ikke noget med op med et videokamera. Det er ikke, fordi jeg tror, personalet ønsker det. Nej. Men altså, den slags former for overvågning er forbudt. Ja. Så nu har man simpelthen sagt, at der er så meget på markedet. Vi skal simpelthen have nogle retningslinjer for, hvad må bruges og hvad må ikke bruges. Og læg lige mærke til, at i denne her bestemmelse, der bestemmer kommunalbestyrelsen. Det skal man træffe en egentlig. Det er ikke personale, der bare lige... Og der skal være en risiko for personskade, og det skal gøre påkrævet for at afværge den risiko. Det er det, der gælder i dag for pejle- og alarmsystemer. Men hvad du, hvis man for eksempel har en borger, som man ved har fået en tilbøjelighed til at stå op mange gange i løbet af natten og er forvirret, og man kan få så, sådan et ringetæppe-alarm, sådan, så man kan få et signal som personale og nattevagt, om at nu borgeren stod ud af sengen. Mm-hmm. Må man det? Er det sådan en... Men hvis det, for det første skal det jo være en risiko for personskade. Ja. Ikke? Altså, der skal være en risiko for personskade. Ja. Og hvis det er sådan et eller andet med, at man drætter ud af sengen og brækker benet, så kan der være personskade. Ja, men det, at han bare står op, det er ikke nok. Det er ikke nok. Nej. Og jeg kan sige, at der kommer en bekendtgørelse, altså sådan nogle mere præcise regler, og der vil man tillade ind- og udgangsalarmer. Det er jo noget med at komme ud i virkeligheden og blive kørt ned af bilen. Som du snakkede om før, ikke? Altså for at undgå det. Anfaldsalarmer. Altså det er, hvis man har nogle epilepsi eller andet, hvor det man får, der har sikkert også været mange andre ting, at man får et anfald, og det kan være så til fare for en, hvis ikke det bliver opdaget. Ja. Og så lokaliserings- og sporingssystemer. Det er jo det her med, hvis man så er sluppet ud, undskyld udtryk, er sluppet ud, og man skal simpelthen have fundet folk. Ja. Fordi det, man skal have dem tilbage igen. Altså en GPS i tøjet. Ja, det er noget af det, som, altså indgangs- og ind- og udgangsalarmer, det er dem her med, at man ikke må låse folk inde. Ja. Det må man sætte for sig, hvad hedder det, så man ved, at folk går ind og ud, mennesker, de her gode mennesker går ind og ud, og sådan, så man kan gå efter dem og få en pædagogisk snak, og få dem hjem igen, eller i hvert fald gå med dem og sikre sig, at der ikke sker noget. Og lokaliserings- og sporingssystemer, det er jo simpelthen, så man kan sige, nu har du denne her på, vi ved, hvis ikke du har den her på, så er der altså en risiko for, at du kommer virkelig til skade, men har du den der på, så kan vi finde dig, og så ligger du ikke bag en busk og fryser ihjel. Så det må man godt, hvis de der forskellige kriterier er opfyldt, men så siger du, at så er det kommunalbestyrelsen, der skal træffe afgørelse. De skal træffe afgørelse. Ja. Og skal de så det sådan fra gang til gang, eller er der sådan en længere... Det er for en længere periode. Hvad hedder det? Jeg skulle lige se, fordi hvad er det, der står her? En afgrænset periode. Og de fleste steder i lovgivningen, der mener man en afgrænset periode, mener man 12 måneder. Det er jeg ikke helt 100% sikker på, det er her. Men man skal selvfølgelig løbende vurdere, fordi hvis vedkommende så bliver mere passiv, så er der ingen grund, måske grund til at bruge den. Nej, okay. Vi tager lige et par spørgsmål. Ja. Der er en, der har spurgt her for længe siden. Pia Bomlund, kommer I til at snakke om medicinering med magt? Jeg tænker på, når en beboer har brug for PN-medicin på grund af udadreagerende adfærd, men ikke selv vil tage det. Nej, det gør vi ikke her, fordi det er reguleret i den meget lange lov, men loven med det meget, meget lange navn, om somatisk behandling af varigt inhabil, og så hedder den en hel masse andet. Ja. Det man skal sige, det er somatisk behandling, så om man overhovedet kan bruge den lov, det vil afhænge af, om det er somatisk behandling, eller hvad det er. Det er et kapitel for sig. Okay, så alt omkring medicinhåndtering og sundhedsindsatser, det handler om noget andet. Det handler ikke om de her regler. Det handler om noget andet. Man lægger et snit ned og siger, at alt, og det gælder også i dag, at alt, hvad der hører til under sundhedsloven, det er styret enten af den der somatisk behandling af varigt inhabile, som ikke vil tage deres medicin eventuelt, det kan også være anden tandbehandling, anden operation, andet, det er reguleret efter den, og ellers hvis det er behandling, der hører til i psykiatrien, så er det jo lov om tvang i psykiatrien, der gælder. Hvad hedder det? Det her, vi taler om, er magtanvendelse, når man gennemfører den sociale service, de indsatser, som borgeren er visiteret til.
ja, efter serviceloven. Godt, så har vi det på plads. Vi tager lige et par spørgsmål til om det her med velfærdsteknologi. Lone Birkebæk spørger, skal man søge om tilladelse for at anvende velfærdsteknologien, og skal den indberettes? Der har du sådan set svaret. Ja, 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 det skal man. Det skal være kommunen, og den skal indberettes. Ja. Og så er der også en, der spørger, Trine Bay Især spørger, hvis en beboer frivilligt går med til at anvende GPS, skal man så søge om tilladelse? Nej. Nej. Så hvis man har en frivillig aftale, så er vi heller ikke ude i det her magtbegreb. Det er man, det er man ikke. Hvad hedder det? Det er man ikke. Og så kan man jo sige, hvor meget forstår de, og hvor meget forstår de ikke, hvor meget handleevne har de. Ja. Og hvis man virkelig tænker, Sofie forstår simpelthen intet her i livet, så gør man jo det nogle gange også, at man, men hun protesterer heller ikke. Ja. I nogle tilfælde, kan man sige, så kan man, hvis en værge eller en pårørende eller en anden er indforstået med det, så hvad hedder det, ja, så kan man måske gøre det, men der kan man godt komme ud i nogle situationer, hvor man faktisk må bruge de her, altså hvis de overhovedet ikke forstår, hvad det handler om. Omvendt må man sige, at der er jo aldrig nogen grund til at begrænse folk selv, eller mennesker voksne menneskers selvbestemmelse, hvis de faktisk godt forstår, hvad det her er. Jeg vil gerne have den her på, så kan jeg komme ind i seng igen, eller hvad det nu kan være. Man skal passe på, at man ikke stiller for høje krav. Ja, for så kan man tage selvbestemmelsen fra folk. Men det her med, hvad der er velfærdsteknologisk okay, der er en, der spørger her. Christel Larsen spørger, i min praksis har jeg foreslået lys, som tænder automatisk på fællesgangen, når personen går ud af sin lejlighed om natten, for at gøre natpersonale opmærksom på, at borgerne er vågen. Er det i orden? Den minder måske lidt om det med, at man må bruge et ringetæppe, hvis man stiger ud. Altså, at man skal have, der skal være en fare forbundet med, at en borger forlader lejligheden, før man må det, eller kunne man godt sige, at det lyser man men godt. Men der kan også være argumenter for, at det for alle mulige andre mennesker er en rigtig god idé, at der er lys, der tænder, når nogen går. Ja, så man kan se, hvor man går. Ja, og hvis det er et gangbart argument, og ikke et skalkeskjul for at bruge det. Nå, men her er vi over i etikken, ikke? Jo. Hvis det er sådan, at det måske i virkeligheden er Sofie, som man først har tænkt på i forbindelse med det her lys på gangen, ikke? Jo. Hvis man så faktisk kommer til at tænke over, jamen der var i virkeligheden også os andre, der kommer gående ned ad gangen, måske har noget i hænderne, eller hvad ved jeg, så er det faktisk en god idé at have sådan en. Så er vi ikke inde i det her område. Nej. Og så ved jeg godt, man kan sige, så kan vi bare, ja, så tror jeg nok, at man skal kigge på sin praksis, hvis man bare. Ja. Ikke? Ja. Men der kommer en del spørgsmål til det med velfærdsteknologi. Det er meget spændende, men vi er jo også nødt til at gå videre til. Vi har to bestemmelser mere. Ja, ja, og vi skal nå den, der handler om låsning af døre. Ja, den er ny. Den er spritny. Ja. Ja. Den er også spritny, men den er, ja. Det er kommunalbestyrelsen igen. Kan du ikke starte med at sige, nu skal jeg svinde den her. Vi skal ind. Det er den, der hedder 128C. Nu røg så den blev det væk. Prøv lige, om jeg kan finde den igen. Så skal vi bare længere ned. Den har nummer 9 nede i hjørnet. Ja, bare hvis jeg kan komme frem til den. Ja, så finder vi nok frem til den. Der er den. Nej, det er trykket. Nej, det var velfærds. Det var undskyld. Så der, den var her. Jeg kiggede på den forkert. Ja, det er jo et spørgsmål om, hvilke døre man må låse. Hvad man ikke må låse, vil du prøve at fortælle om lidt om, hvad reglerne er? Det er igen kommunalbestyrelsen, der kan træffe afgørelsen. Og det, man tænker på her, det er, hvis nogen vil forlade boligen ved at gå ud af, steppe ud om, så kan sige, af vinduer eller terrassedøre, eller ud af en låge, så vil man have mulighed for, når de her betingelser er opfyldt, og det er risikoen for, at vedkommende ved at forlade sin bolig udsætter selv eller andre for fare. Ja. Så kan man bruge den slags ting, og hvis kommunalbestyrelsen skal træffe en afgørelse, hvad hedder det, for en afgrænset periode. Men der skal altid være en dør åben. Ja. Altså, det kan ikke stå åben, men ikke aflåst eller noget ud fra borgerens bolig. Altså nu taler vi om boligareal, ikke? Jo. Altså bolig. Så det kunne være døren til fællesarealer. Den må ikke blive låst. De må aldrig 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 blive låst. Der skal være mindst, som det står i stykke 3, mindst en uaflåst dør i beboerens egen bolig. Og så er der jo alle de almindelige regler om, at man ikke
man må ikke låse folk inde i almindelighed, heller Nej. Ikke fra fællesarealet. Nej. Altså indtil man skal kunne komme ind i det, men man skal også have lov at kunne komme ud af hoveddøren, hvis ikke der er truffet nogen andre, eller en anden dør, ikke? Hvis der er truffet nogen. Men nu siger du, at det er kommunalbestyrelsen, der skal vurdere. Det vil sige, det er ikke personalet, der vurderer, om denne her borger er til fare for sig selv eller andre, hvis han eller hun kommer ud af den dør. Det er kommunalbestyrelsen. Okay, det er kommunalbestyrelsen. Og det er selvfølgelig ikke, vel, for det har de ikke en klar forstand på. Nej. Men altså, der skal man have fundet ud af, hvem det så er. Der skal være nogen med særlig indsigt, som kan vurdere, om det her er den rigtige måde at håndtere på. Fordi hele tiden har man jo forsøgt med andre ting. Med handleplaner, man arbejder pædagogisk, og er der andre ting? Er det noget med at lave noget om i boligen, flytte rundt på møblerne, eller hvad ved jeg? Men eller, muligheden foreligger der. Der er en, der spørger til det her emne. Det er Lotte Rosendahl, der spørger, vil det være okay, at interessedør i en borgers bolig er låst, hvis borgeren stadig kan gå ud af døren ud til fællesområdet, og derigennem kan gå ud af bostedets hovedindgang? Ja. Men hvad gør man så med problemet med hovedindgangen, hvis borgeren så bare går ud af der? Hovedindgangen, det er jo der, man bruger velfærdsteknologien. Det er der, man bruger velfærdsteknologien i ind- og udgangsalarmer, som det så malerisk hedder. Ikke? Jo. Og hvis det ikke er nok, så må man jo træffe en beslutning om, at vedkommende, så må man jo tilbageholde folk i boligen. Det er administrativ frihedsberøvelse. Ja. Det er bare, og det var den bestemmelse, vi snakkede om, 124D, som handler både om fastholdelse, men også at holde folk tilbage i boligen. Eller hvis de slipper ud. Nej, undskyld mig. Altså, hvis de kommer ud og ikke skal, og der er risiko på færre alt det her, at man så har det her pejlealarmsystem, så man kan finde dem, og så kan man tage vedkommende med tilbage. Ja. Men jeg vil gerne understrege, og det er ikke fordi de bestemmelser ikke skal bruges, fordi folk har både druknet og blive kørt ned om alt muligt, eller forårsaget skade på andre. Men man skal bare tænke, at der er faktisk mulighed for, sagen bliver indbragt for domstolen, og det siger jeg ikke for at gøre nogen bange, men simpelthen fordi der er tale om frihedsberøvelse. Ja. Man skal gøre det, hvis det er nødvendigt for at afværge de her farefyldte situationer, og risikoen for, at det opstår. Men det er selvfølgelig noget, man skal være opmærksom på. Der kommer så også et spørgsmål. Hvornår er der tale om fare? Hvis borgere løber ud uden overtøj og ikke ønsker at samarbejde om at komme ind igen i mange timer? Det kommer an på, om det er 30 grader varmt sommer, eller det fryser 20 grader. Nu vender jeg jo disse lidt radiate yderpunkter. Ikke? Jo. Der kan være et væld af situationer. Derfor er det også vigtigt, at man kender den pågældende borger. Ikke? Jo. Men nogle steder er jo placeret sådan, så trafikken suser forbi. Mm. Og vedkommende ikke længere, eller aldrig har været trafiksikker, ikke? Jo. Nogle er på vej ned og tager en tur i gang. Ja. Og så kan man sige, at det der jo står i den er, udviser en adfærd, der er til fare for den pågældende selv eller andre. Så det vil ikke sige, det er ikke som nu, hvor det, ligesom det skal være lige før det sker. Man skal også kunne forebygge de situationer. Jeg er egentlig ikke så bekymret på jeres område, hvis jeg må sige det sådan, fordi jeg tror simpelthen, at der ikke er nogen udbredt lyst til at tilbageholde folk, eller ikke få dem ind igen. Men omvendt, så må man altså også tage på sig af hensyn til omsorgspligten, at for nogle mennesker, de har så lille en handleevne, så er man nødt til at gøre det, fordi de ikke falder i åen, eller hvad er det nu, naboens swimmingpool. Ja. Denne her slide, mit kapitel 24a, skal vi også nå at runde den? Det synes jeg, vi skal. Mm. Det er simpelthen, fordi det sprit nye kapitel 24a, den handler om dem, der er omfattet af kapitel 24, betydelig og varig nedsat psykisk funktionsevne, men den er ikke senere erhvervet, altså senere end ved fødslen, og fremadskridende. Nej. Det er det, der typisk, altså det er der, hvor man mest taler om en af de her 200 demenssygdomme. Det kan også være andet. Men og så det andet kapitel. I det her kapitel, der er det kernekunderne, og jeg lige ved at sige, det er dem, der har den her betydelige varmenedsat psykiske funktionsevne. Og der er én bestemmelse, der er speciel for dem. Ja. Hvad er det? Den næste. Det er den, der hedder 136A. Ja. Og det er fastholdelse i hygiejnesituationer. Det er sådan tandbørstning og nogle det af de situationer, vi tænker. Det er simpelthen alt det, vi plejer at vide. Tandbørstning, badning, tøjskift,
klipning af hår og negle, skiftning af bleer, pleje af hud, fjernelse af madrester og andre genstande i kindpose. Og så er kommet til håndvask. Ja. Altså håndvask, hårvask, badning, håndvask, tøjskift. Og så, når man tømmer kindposerne, så er det ikke kun i mundhul, så er det også i øre og næse. Det er meget specifikt præciseret ud. Og rensning af sår. Og det gør jeg ved vilje, ja, ja, bare for at I skal være opmærksom på derude, at der er sket en udvidelse, eller kommer til at ske en lille udvidelse af det. Det er magtanvendelsesbekendtgørelsen. Og så dels fordi, på det her område er det altså sådan, at man kan ikke bruge 136A til andre former for hygiejne, end dem, jeg... Altså, der er renset op i den her bekendtgørelse til magtanvendelse. Så der er en liste, man skal kende? På det her område vil der stadig være en liste. Ja. Det er der i dag, og jeg vil sige, at de fleste af jer derude kender. Hvad er så forskellen? Hvad er det nye, der er kommet til? Det nye i det er, at det er personalet. Mm. Det er ikke kommunalbestyrelsen. Og så får vi en vidunderlig blandingsregel her, eller hvad man nu skal sige, noget værd råd, det må man selv sige. Men udgangspunktet er, at personalet kan som udgangspunkt kortvarigt fastholde, når dette er nødvendigt for at sikre, så kommer den omsorg, sikkerhed eller værdighed. Ja. Og her er det ikke længere en absolut nødvendighed for at varetage omsorgspligten. Det er mere forebyggende, det her. Ja. Det vil sige, at betingelserne er sådan set lempet, og det er personalet, der kan beslutte det. Det skal indberettes til personalelederen. Som så, når der bliver indberettet sådan en magtanvendelse, så skal vedkommende overveje, om det alligevel er en god idé at få kommunalbestyrelsen trukket ind over med en afgørelse, fordi det kan blive nødvendigt i fremtiden. Så hvis man nu, hvis det er hver dag, man har de her udfordringer med at børste tænder, eller hvad det kan være, så skal man indhente tilladelse. Der er to ting. Hver gang, men selvom der ikke er noget magtanvendelse, så laver man den her fastholdelse, det er nødvendigt. Ja. Så indberetter man til personallederen, som forpligtet til, selvom det kun er sket en gang, og overveje, om der er risiko for, eller hvad vi skal kalde det, at det skal bruges i fremtiden også, for så skal man søge. Søge kommunalbestyrelsen, hvis personallederen vurderer, det er nødvendigt, at det vil ske igen. Ikke? Og er det så igen et år, man har den tilladelse fra kommunalbestyrelsen? 12 måneder, ja. Og så er der den anden, hvis det mere end en gang, altså anden gang, det sker inden for 6 måneder, så skal personallederen søge om beslutning. Okay. Så ved første gang, han har sagt, så skal man vurdere, om det er nødvendigt, og hvis svaret er nej, så gør vi ikke mere ved det. Men hvis det sker anden gang inden for 6 måneder, så skal den kommunalbestyrelsens vurdering indhentes. Vi har også en, der spørger til noget med det her eksempel. Beboer i bad siger nej til hjælp verbalt, men bliver siddende på badestol under seancen. Der er ikke på noget tidspunkt fastholdelse, men diskussion går på, om borgeren føler sig sikker nok på benene til at fjerne sig fysisk fra situationen. Er det magtanvendelse at fortsætte med at bade under disse forhold? Hvis vedkommende siger nej, var det det? Der står ikke så meget om vedkommende siger nej eller ja, men hvis borgeren ikke føler sig sikker nok på benene til at fjerne sig fysisk, altså, så har man måske bragt personen i en situation, som de ikke kan flytte sig fra. Mm. Og er det så magtanvendelse at fortsætte badet under disse forhold? Det ved jeg faktisk ikke rigtigt, fordi det bør man jo vide. Altså, hvis vedkommende, man kan selvfølgelig sige, hvis vedkommende er blevet dårligt gået, altså forstå mig ret. Der står også, at siger nej til hjælp verbalt. Man bliver siddende på badestolen. Ja, men vedkommende er jo også kommet derhen. Ja. Og man kan sige, at der har ikke været noget problem til synlædende. Og så siger vedkommende nej. Og der vil jeg jo altså nok sige, at udgangspunktet er jo, hvis nogen i ord eller gerning ikke vil medvirke, eller ønsker at medvirke, så er det jo magtanvendelse. Omvendt, så vil jeg jo sige, at der findes jo også mennesker, som man har så nedsat en funktionsevne, at de siger nej hele tiden. Ja. Jamen, altså det har jeg set. Ja. Altså, jeg har læst nogle situationer, nogle sager, jeg har ikke så godt lide at bruge det udtryk, men altså nogle situationer, hvor vedkommende siger nej. Altså hvis man henvender sig til nogen, så siger de nej. Hvis man rører ved dem, så siger de nej. Mm. Og det er altså nogle, der virkelig er påvirket.
Og der kan man godt sige, det er nærmeste, hvis man siger, vil du have et lakrids, så skynder de sig at spise den, når de har fået fat i den, ikke? Men det vil ikke, altså, at hvis den nej, der gives, er en, nu tror jeg, jeg forstår det, det tog sin tid, at siger nej, og der er, altså, den, at det ved de ikke, og de kan godt forstå, meget end de ikke kan forstå, men det kan de godt forstå, at det ved de ikke mere. Men vi har siddende, ja, det tror jeg pokker, fordi hvis man ikke kan rejse op og gå, så har man jo ikke anden valg på siden. Så vil jeg altså, undskyld, det var sindssygt godt spørgsmål, det var ikke det. Så vil jeg altså vurdere, at om vedkommendes, og det vil være i de fleste situationer, om vedkommende virkelig ikke ønsker det. Ja, det var også, jeg spørger hun videre, hende der stillede spørgsmålet, er netop borger, der altid siger nej. Ja. Men der er også kommet flere spørgsmål, blandt andet kommer der nye indberetningsskemaer, det kan du nå at svare hurtigt på det, Susanne, fordi vi skal jo også til at slutte. Ja, og der kommer nye indberetningsskemaer. Okay, og der kommer også en vejledning. Der kommer en roman om det her. Ja. De ligger høringerne, altså høringsfristen på høringsportalen, der lægger man dem ud, så man kan se dem. Der ligger de til almindelig afbenyttelse. Høringsperioden er, at der kan ikke komme flere forslag ind til at ændre et eller andet. Det vi ved nu fra bekendtgørelsen og magtanvendelse. Ja. Der kommer en bekendtgørelse om velfærdsteknologi. Der kommer formentlig en vejledning om velfærdsteknologi og en vejledning om magtanvendelse. Det jeg har kunne læse mig til indtil nu er, at det er spot on grebet fra det, der står i lovforslaget. Så okay. Det vil sige... Der kommer ikke nogen overraskelser. Jeg er ikke kommet stødt på en endnu. Nej. Men så kan jeg selvfølgelig snige sig et eller andet ind. Ja. Men ellers tænker jeg ikke, der gør det. Lige den der med velfærdsteknologi, der vil jeg... Det var sådan, den er blevet mere præcis. Ja. Og det her i december, vi kan regne med, at det udkommer før... Ja, det tror jeg nok. Ja. Ja. Klokken er blevet 6, og vi skal til at slutte nu. Så jeg vil sige mange tak for jer, der har stillet spørgsmål og deltaget. I har været meget aktive. Vi har forsøgt at få spørgsmålene med. Ja. Og ellers vil vi prøve at samle lidt op på det, og lave en lidt tematisk gennemgang af spørgsmålene. Og Susanne kan stille nogle svar til det her, som vi så også vil lægge ud på hjemmesiden. Tusind tak til dig, Susanne. Ja, tak i lige måde, og tak for spørgsmålene. Ja. Så vil jeg også lige her til sidst sige, at hele det her webinar, det er jo arrangeret af et af vores faglige selskaber. Det har et lidt langt navn, skal jeg finde det. Det er arrangeret af Socialpædagogernes Faglige Selskab om mennesker med fysiske og psykiske funktionsnedsættelser i boenheder. Og selskabet har også sin egen hjemmeside inde på sl.dk, hvor I kan læse mere om det, og hvor vi også lægger det her webinar ud, når nu det er færdigt. Så tak til jer, der så med. Og slutter vi nu.